Det narrative selv er et lag i Daniel Sterns udviklingspsykologi af børn, og det foregår, når barnet er 3 til 4 år. Det er her, hvor barnets sproglige evne bliver udviklet, og de ligesom kan begynde at fortælle historier om deres eget liv. Og det er ligesom her, de har udviklet sådan det, han kalder det fortællende eller narrative selv. Og det er her, hvor barnet kan formå at holde på deres fortid og forme deres egen identitet og selvopfattelse. Men der er et problem, fordi nogle gange så skelner barnet kan ikke altid skelne mellem virkelighed og fantasi. Så der kan være forskel på, hvad barnet fortæller, og hvad der egentlig rigtigt er sket. Og de bruger ligesom den her fantasi for, for at fremstå mere fordelagtige og opnå en opmærksomhed eller sådan at føle sig vigtigere med hjælp af fantasien. Så det vil sige, at de pynter altså på deres historier fra virkeligheden for at virke sejre over for forældrene, eller for børnehavebørnene, eller for pædagogerne. Men hvis der opstår for stor afstand mellem fantasi og virkelighed, så kan det bidrage til sådan psykiske forstyrrelser senere hen i livet. Og så er der et eksempel med en samtale mellem nogle børnehavebørn og en pædagog. Og her fortæller Niels, som er 3 år gammel, til pædagogen, at han har været i Afrika med sin mor. Og dertil så spørger pædagogen så, hvordan er I så kommet til Afrika? Og der svarer Niels så, at de kørte bare, og så faldt han i søvn, og så var de derhenne. Og så bliver pædagogen så ved med at spørge lidt kritiske spørgsmål til ham, og være sådan, hvor var det her Afrika henne, og sådan noget? Var det i Jylland, eller var det Randers Regnskov, eller hvad var det for noget? Og så hertil så kommer Thomas, som er 4 år, også ind i den her samtale, og så fortæller han, at han har også været i Afrika. Og der kørte de også derhen, men det var hans far, der kørte, så det var bare helt vildt hurtigt. Og så faldt han bare i søvn, og så var de også i Afrika. Men så til slut så indrømmer sådan Niels, at han faktisk bare egentlig havde været i Odense Zoo med sin mor i sommerferien, på baggrund af, at pædagogen til sidst havde stillet nok kritiske spørgsmål til ham, ligesom for at finde ud af, hvad han egentlig havde lavet, og ikke at han havde været i Afrika, men han havde været i zoologisk have. Og her ses ligesom sådan, hvordan børn pynter på fortællingen for at virke sejre, eller sådan at fremstå som det sejeste barn i børnehaven. Og at de blander den her fakta med et rimelig godt skud af fantasi. Og det var sådan det narrative selv i sådan store træk.